og velkommen til Pjefren. I dag skal vi snakke om, hvorfor man ikke skal sige ad til mad og være kræsen. For det første, så skal I høre den her historie. Jeg fandt på, da jeg var nede at spise pizza. Okay, nu går vi i gang. Der var en bande børn i Afrika. 2 af dem, eller de gik alle sammen ind på en fabrik, hvor de lavede rigtig godt and. Rigtig godt and. Og de havde en bongotromme. Ja, de havde en bongotromme. Og så smagte de på den. Den kunne de ikke bide over. Så de valgte simpelthen at gå ind på en restaurant. 2 af dem, de var en bande på 5. 2 af dem blev plukket. Og så en dag blev de så kede af det, at de æd bongotrummen, mand. Altså sådan her. Og så var det så, at der var en dreng, der fik en rigtig god idé. Så han sagde, vi skal ikke være kræsen. Det er så dumt at være kræsen. Okay, den er ret irriterende. Det er så dumt at være kræsen. De gik kun efter and. De sagde til alle mennesker i byen, ikke være kræsen. Vi går efter and. Så tog de ud på en slagmark og ledte efter en and. Så havde de lånt et shotgun af deres morfar. De kastede, de skød. Det hedder skyd. De skød ham lige i anuset. Eller, de skød anden lige i anuset. Og så spiste de and. Og så lige pludselig, så de prismærket på den, at det var en kalkun. Og så brækkede de så over det hele. Det var historien om, hvorfor man ikke skal sige ad til mad, eller være kræsen. Okay, nu skal vi høre noget andet.